Så ses. Hej, hej, hej alle sammen. Og her er min lille hund. Han er lige blevet klippet her forleden. Og her er der min pige. Også blevet klippet her forleden. Og her der ligger en masse... kaffe. På gulvet, fordi vi har jo lige lavet det her kaffe-ræs her. Der ligger lige lidt tørre heroppe endnu. Jeg gider simpelthen ikke at have ovnen tændt mere. Har jeg så varmt. Det er sådan nogle små gaveposer. Her der er der lige lidt opvask og møgbeskidt bord. Det skal godt nok til vask, det her. Og så har jeg fået noget farvet papir med, og det har så indfarvet noget af mit eget papir. Så det er lidt sjovt. Men så skal I bare se her, hvad det er blevet til. Det er blevet til en masse her, og der er også noget, der ligger til tør heroppe. Eller til tør. Det er tørt. Så der er lidt af hvert. Og måske lige her. Linjeret. Og printerpapir. Og se, det ser rigtig godt ud, det her. Der er nogle tags. Og noget indlægspapir, madpapir. Og nogle flere tags. Og nogle papir, der er foldet sammen. Nogle noder og nogle alt muligt. Og kuverter. Nogle flere poser her. Og så alt muligt papir også, der er revet i og så videre. Og det er sådan nogle poser her, der ligger til tørre. Og på den anden side. Så hvis jeg lige går tilbage her, så kan I nogenlunde få et indblik af, hvor meget der faktisk er. Se lige her. Kan du vide, om jeg kan proppe? Det kunne jeg ikke. Sådan der. Så kan I nogenlunde se det. Så mine små putter, de er godt nok trætte nu. Der er noget betændelse i mine ben her, for at se her. De er fuldstændig hævet. Så nu hedder det lige på besøg hos søde Heidi, som også laver scrap. Og så er det ellers bare med stængerne op resten af aftenen. Jeg har også lavet en anden film, og den skulle I meget gerne have set i fredags. Det her, det er torsdag den 20. juni. Vi ser det så 21., 22., 23., den 24. Men have en rigtig dejlig dag. Vi ses derude. Hej hej.